Danmark lære alt om, hvordan du kører på rulleskøjter. Sammen med rulleskøjteinstruktør Asger Jorsal gennemgår vi alt fra den første teknik til kørsel på bakker og brosten, og så giver vi dig gode tips til, hvad for noget udstyr du skal vælge. Så rul med i Godmorgen Danmark onsdag, torsdag og fredag. Altså alt om rulleskøjter. Altså i morgen. Altså i morgen. Der stadig ligner sådan lidt en Bambi, når I får de der inliners på, så skal I følge med her i dag og de næste par dage, fordi vi starter nemlig nu en lille lektion for alle, som vil forsøge sig på rulleskøjter. I har chancen for at få det hele med fra starten, fordi den første lektion, den kommer her. Mine fødder vil bare ikke vende den rigtige vej, når jeg prøver at stå på rulleskøjter. Alle mine venner kan løbe, og i det her lækre forårsvejr har jeg besluttet mig for, at nu skal jeg lære det. Så hvis du vil være med, så se med nu og de næste 2 måneder, når vi skal på rulleskøjteskole. Hej Asger. Det er Anne. Hej Anne. Jeg har hørt, at du kan lære mig at stå på rulleskøjter. Jamen, det er også rigtigt. Det kan jeg. Vi kører et par timer her, og der skal du starte med at lære at falde på skøjterne, fordi det er vigtigt, at du falder rigtigt. Skal jeg starte med at lære at falde? Det skal du simpelthen. Det lyder åndssvagt, men sådan er det. Okay. Du skal lære at svinge til begge sider, til venstre og til højre, og så skal du lære at bremse på dine skøjter. Venstre. Okay, Anne? Er det nu? Så er det nu. Så bare fat med begge hænder. Bare hold fast i min arm. Læn dig fremover, ja. Det er flot. Nu ruller vi herned. Så nu kører jeg med. Med at nej, for jeg har dig jo. Jeg har dig jo. Det er flot. Det vigtigste, det er, hvordan du har din vægt på rulleskøjterne. Du skal bøje lidt i ryggen. Ikke også? Ned i knæene. Og vægten på tæerne. Kan du mærke, at du trykker på tæerne? Kan du mærke det? Ja. Endelig ikke på hælen. Nej. Vi er vant til, at asfalten, det er det, der gør ondt. Så det vil vi undgå. Så derfor viger vi tilbage fra det. Vi strækker os. Og så går vi bagover. Ja. Her skal vi lære dig at gøre nøjagtigt det modsatte. Okay. Vægten på tæerne stadigvæk. Du har vægten på hælen nu, ikke også? Jo, nu er jeg Vægten på tæerne. Ja. Nogle mennesker kan faktisk godt sidde på rulleskøjten, så de har vægten på hælen. Det må du ikke, for der går du også ned. Fremover, så når du falder, så kan du bare gøre sådan. Bum. Ja, flot. Flot. Det er flot. Du er ikke bange for noget som helst. Hvis jeg bare kører her på skøjterne, og så trykker til på min højre skøjt, så begynder den at køre hurtigt, og så drejer jeg til venstre. Du må gerne markere det med dine hænder, at det er den, jeg belaster. Vi kører, så trykker jeg til på den. Bum, så drejer du. Du vidste ikke, der var ret på sådan et par rulleskøjter, vel? Kom, det går opad her. Nej, hvor er det sjovt. Det virker. Ja. Nej, men det går slet ikke. Nej. Og kom rundt. For et godt. Jeg var bare lige tæerne. Hvad er det for noget? Den venstre fod skal du ikke fortælle dig, hvor du skal køre hen, vel? Nu skal du lære at bremse. Det er jo det, mange mennesker har problemer med. Det der med at holde hastigheden nede. Og der skal du lære først at køre med den ene skøjte forskudt i forhold til den anden. Du skal lære at køre sådan her med skøjterne. Okay. Den ene skøjte, den højre skøjte, den skal et godt stykke foran den venstre. Når du først kan køre sådan sikkert, så er det nemt at vippe den skøjte, du har bremsen på. Og så stopper du. Nu har du lært at falde på dine rulleskøjter. Du har lært at svinge til venstre dernede, og du har lært at svinge til højre, og du har lært at bremse. Nu skal du lære at køre og ændre retning, og det gør du ved at køre gennem den her kejlbane. Prøv at se, jeg sætter frem med højre skøjt der. Så sætter jeg frem med venstre der. Højre. Venstre. Højre. Vend til. Ja. Og tryk til. Ja, flot. Tryk til. Ja. Bare kør kejleren ned, hvis de er i vejen. Flot. Op. Au, ikke. Fy. Ja da. Flot. Flot. Ja. Det var flot. Det gik rigtig godt, synes jeg. Ja. Jeg har jo faldet et par gange, ikke? Men hvad skal vi lave i morgen? Dejligt, ikke? I morgen, der skal vi en tur ud på landet. Du skal have noget mere rutine, og så skal du lære at køre ned ad bakker. Ja. Og det er heller ikke helt nemt, vel? Så det gør vi simpelthen i morgen. Okay. Godt. Vi ses i morgen. I går gennemgik vores reporter Anne Schumacher den første teknik og lærte at svinge og bremse og falde. Men nu er hun nået til anden lektion. I går lærte vi de helt basale ting, sådan noget med at dreje og bremse og ikke mindst at falde. Og nu er vi kommet ud i naturen, og nu skal vi op ad bakke og ned ad bakke. Ja. Ja.
vi skal lære, hvordan vi kommer op ad bakken. Der bruger man overkroppen til at trække sig op. Okay. Hiver armene ind foran. Du skal ikke lade armene svinge herude, for de trækker dig ud af balance sådan, så du hele tiden føler, at du har et eller andet at kæmpe imod. Hvis du vil bruge dine arme, så brug dem i sådan en bølgende, glidende bevægelse til at trække dig frem med. Hvis du gerne vil bruge armene til at markere rytmen. Det kan du gøre. Eller lad dem svinge begge to på én gang som pendul foran dig. Men ikke den der. Den går ikke, og det er der mange piger, der godt kan lide. Der er mange piger, der godt kan lide at køre herude. Jeg ved ikke, det er noget, de har lært, da de gik til ballet i sin tid. Sådan skal man gå, når man er pige. Men det fungerer ikke på rulleskøjter. Bare stille fødderne ud i sådan en god bredstilling og lad dem rulle. Der sker ikke noget. Kommer nu. Det er godt. Det er godt. Dejligt. Det er kanon, det der. Og så er jo netop, at man ikke skal tænke på, hvad sker der, hvis jeg nu skal bremse? Du skal begynde at bremse allerede nu. Okay. Ude i grundstillingen. Fremover. Jamen, så Kroppen farvel. fremover. For ellers så løber de fra dig. Fremover, fremover, fremover. Fremover. Fremover, kom. Og Ordentligt frem, ikke læne dig tilbage. Du hiver op i mig. Det må du ikke. Sådan, bare sæt bremsen i her. okay. Fordi ellers så løber skøjterne fra dig, og så pludselig kan du ikke kontrollere det mere, vel? Ja, det må du nok sige. Dejligt, hva'? Ved du hvad, jeg kom til at tænke på, nu jeg kommer hjem med rulleskøjterne, efter sådan en dag her, skal de gøres rent? Nej, det er ikke nødvendigt. Når det har været så tørt, som det har været i dag, så skal der ikke gøres noget ved dem. En gang imellem, så skal du kigge på skøjterne her. Kig på dine hjul, og så kan du se, hvor skævt det her er blevet. Kan du se, det er meget slidt her på den her side? Ja. Ja. Årsagen til, at det bliver slidt der, det er jo fordi, vi hele tiden sætter skøjten skråt i. Vi slider kun hjulene på indersiden. Derfor skal vi vente med en gang imellem, så denne her side af hjulet bliver til indersiden. Det gør man ved at tage hjulet af. Nummer 1 tager man fra højre skøjte, sætter over som nummer 3 på venstre. Okay. Nummer 2 bliver til nummer 4. Og på den måde, så kan du gøre slidet jævnt på alle dine hjul. Det har bare været en rigtig dejlig dag i dag, men jeg er simpelthen så træt, så nu vil jeg køre hjem og hvile mig. I morgen skal vi ind til byen og lære at køre i trafikken og lære at tackle brosten og kantsten. Og så skal vi købe nye skøjter. Vi ses i morgen. Godt, det ikke er mig, der står på rulleskøjter, vil jeg sige. Når vi vender tilbage, får vi besøg af håndboldspillere. Både lært at svinge og bremse og køre på bakke, op og ned. Nu skal vi en tur ind i byen. I dag skal vi se på, hvordan man kører på rulleskøjter i trafikken, og hvordan man kører i byen på forskellige underlag. Og så skal vi ud og købe skøjter. Jamen altså, loven siger jo, at vi er fodgængere, så du må kun være på fortovet. Og du må ikke bevæge dig med mere end 6 km i timen, fordi det er, hvad en fodgænger kan gå, når de sådan går. Men der er jo ikke nogen, der kører på fortovet. Nej, det er der ikke. Og derfor er det farligt at køre i trafikken, fordi alle ved, at vi ikke har ret til at være der. Så man skal passe gevaldigt på sig selv, når man kører ude på vejene. Se der. Så du den kvinde? Ja, den så jeg godt. Ikke? Det er det, vi er ude for gang på gang. Vi generer jo ikke nogen, og vi overholder faktisk loven her, ikke? Ja, fint. Godt. Problemet med at køre ind i byen, det er, at underlaget skifter hele tiden. Ja. Så er der fortovsfliser, og så er der brosten, og så er der trapper, og så er der ditten, og så er der datten, kantsten, og hvad ved jeg, huller i asfalten. Og alle de der ting skal man lære at takle, fordi ellers så bliver man usikker, og så falder man igen. Når det er brosten, så er det vigtigt, at du har noget fart på. Det er svært at holde balancen på brostenen, og jo mere fart du har på, jo nemmere er det at stå fast. Så man skal sætte farten op, når man kommer til brosten, og så skal man gå ud i den der grundstilling, som du lærte igen, ligesom når du skal bremse. For så har du et godt balanceunderlag.
træd til på brostenene. Jog godt ned i dem. Lad være med at begynde ligesom at træde rundt, fordi du vil undgå dem. Og så falder du, så mister du balancen. Bare ned, og så jog på dem. Flot. Ja, forover. Flot. Flot. Det du skal gøre, sørge for at gøre, når du skal ned fra en kantsten, det er at få vægten godt forover, som du har skulle hele vejen, og så træde ned i det, der er forhindringen. Det er jo gaden her i virkeligheden. I stedet for at begynde ligesom at ville gøre dit ben meget, meget langt, og så træde ned på den her måde, som folk vil, ikke? Så falder du forover igen. Så gå ned i forhindringen, ligesom du har skulle med alle de andre ting. Bare jog ned. Sådan. Ja, nu er det godt. Ja. Flot. Sådan. Så har jeg lært de mest basale ting, og jeg har også lært at løbe langt. Og nu vil jeg have mine egne rulleskøjter. Jeg har taget Joachim med, fordi vi skal se på, hvordan man finder skøjter til både børn og voksne. Jeg tror, med det, jeg har set til dig, så tror jeg, jeg vil vælge sådan en all-round skøjte. Jeg tror, du gerne vil ud og løbe lidt langt på landet og nogle lange ture, ikke? Og der skal du bruge noget med en aluminiumsklinge. Fordi aluminiumsklingen er meget stivere, så du får et bedre afsæt. Den er mere stabil, og de her Ultra Wheels har en enormt god pasform, så stort set alle kan være hjemme. Og endelig så er der en, der er udviklet specielt til damer, også med aluminiumsklingen. Og damemodellen, den er skåret lidt lavere i højden. Den er ikke så høj, som en herremodel vil være. Og årsagen til det, det er, at damers lægmuskel går længere ned på benet end mænds. Vores lægmuskler er mere afgrænset, men jeres går længere ned, og derfor skal der være plads til dem i støvlen. Nej, Joachim, så skal vi finde et par skøjter til dig også. Hvad størrelse er det, du bruger? 35. 35. Okay. Vi har børneskøjter her, som kan varieres i størrelsen. De kan simpelthen glide på en skinne her. Og den her skøjte, den dækker størrelse 35 til 39. Jeg tager lige støvlen ud her. Når den er skudt helt ind, så er den her størrelse 35. Det her, det er bare sådan en blød en, der kan folde. Og efterhånden, som man udvider skøjten, så følger indersokken her med. Og når den er foldet helt ud, så er det størrelse 39. Det vil sige, at barnet kan have skøjterne 3-4 år. Jeg skal lige føje til, at Folketinget i forgårs vedtog en ny lov, der gør det muligt for de enkelte kommuner at lave en forsøgsordning, hvor man altså må køre på cykelstierne og ikke som på fortovet indtil nu. Men indtil... Jacksons fantastiske Så er foråret over os igen, og det gode vejr indbyder til udendørs aktiviteter. Rulleskøjterne er stadig godt bud på sjov motion, og hvis man ikke har fået det lært endnu, eller måske bare ikke har fundet frem til de gode rullesteder i København, så se med her. I aften er Konsum på jul. Hvis man ikke har prøvet det før, skal man jo allerførst anskaffe sig et par rulleskøjter. Og det er altså ikke helt ligegyldigt, hvad man beslutter sig for. Vi har besøgt PR Sport på Østerbro for at få et par gode råd med på vejen. Når man skal have en rulleskøjte, er det vigtigt, at man får en støvle, som passer til ens fod. Der er forskellige bredder, og der er forskellige længder selvfølgelig. Dernæst er det meget vigtigt, at den ikke er for stor. Når man kommer ned i støvlen og får den lukket og står op, så må man godt lige kunne mærke næsen. For når man kommer ned i den rigtige løbstilling, som er lidt nede i knæene, så vil hælen komme længere tilbage i støvlen. Og så giver det lidt mere plads foran den. Desuden så udvider de fleste støvler sig en smule i brug. Og hvis man får den, så den sidder alt for perfekt, når den er helt ny, så vil den meget hurtigt vise sig at blive for stor. En skøjte til en nybegynder. Hvad anbefaler du der? Hvis budgettet ligger sådan omkring de 1000 kroner, så vil jeg tage sådan en som den her, der koster 999 kroner. Ganske udmærket skøjte med ordentlige hjul, i en god størrelse og ordentlige kuglelejer. Og så skal der selvfølgelig være en bagbremse, når man er helt ny. Hvis ikke man kan standse meget hurtigt, så kan man komme ud i alvorlige problemer. De fleste af de fitnessskøjter, vi sælger, ligger i prisklasse mellem 1200 og 2000 kroner. Altså selvfølgelig er der da en sammenhæng mellem pris og kvalitet. Jo dyrere støvle, jo bedre komfort, jo bedre pasform, bedre kuglelejer, bedre hjul, bedre understel. Med sine nyerhvervede skøjter er det på tide at bevæge sig ud på gader og stræder. Men måske skulle man lige overveje, om et par lektioner ville være på sin plads.
På skateschool.dk kan man få 2 timers undervisning for 250 kroner, og det skulle være nok til at stå sikkert på skøjterne. Altså det vigtigste for sådan en kursus her, det er at undgå at komme til skade. Fordi alt andet, det er jo bare rulleskøjteløb. Så det primære formål, det er at lære folk at stå, så de ikke kommer til skade. Så vi starter med at lære at falde på den rigtige måde. Og den rigtige måde, det vil sige, at man skal falde forover. For når man falder forover, så er der ikke ret langt ned. Så der kan man tage fra, ikke? Hvorimod, hvis man falder bagover, så er det nakken. Halebenet, det er 6 uger på en gummiring, eller det kan være, man kan få skulder- og albueskader osv. Så man skal forover. Derefter lærer vi at køre rundt, som I kan se nu her, og i anden del af showet, der lærer vi simpelthen at bremse. Altså jeg mener, hvis man kan dreje til de 2 sider og kan bremse, så er der jo, så kan man stå på rulleskøjter. Kan alle lære det på 2 timer? Der er en imellem 1 eller 2, der ikke kan lære det, men det er meget sjældent altså. Og vi kører sådan en garanti normalt, at vi siger, at hvis folk ikke synes, de har lært det på de 2 timer, så kan de komme gratis igen. Og det ville vi jo ikke kunne gøre, hvis ikke at folk havde lært det. Eller var blevet skræmt fra videresands. Det kan tit være folk, der har købt nogle rulleskøjter, måske er kommet ud på dem en gang eller 2, og ikke rigtig har kunne styre det, der måske oven i købet er faldet. Eller folk, der lige har købt og er blevet anbefalet i en butik og komme herned, eller fundet os på nettet. Det er jo typisk familier med børn, eller vi har folk op til en 65, tror jeg, der har lært det, altså. Så meget har prøvet det før. Så det er meget bredt spektrum, altså. Jeg købte rulleskøjterne sidste sommer, og der nåede jeg at stå på dem cirka 5 gange. Så, og det var jo... Ja, for jeg har savnet at komme på kursus, så jeg kunne lære at bremse og være lidt mere sikker. Så jeg kunne godt tænke mig at bruge det som transportmiddel også, som inde her i byen. Så jeg har stadigvæk på de der cirka 10 gange, under 10 gange har jeg stået på dem. For dem, der bare slet ikke kan få nok af at løbe på rulleskøjter, er der mulighed for at melde sig ind i en rulleskøjteklub. Dem er der dumme, der selv vil rulle videre. Jamen, lange linjer er god for begyndere, fordi der er dejlig asfalt, og der er fladt, der er ikke farligt at løbe, der kommer ingen biler, og så er der mange interessante ting at kigge på. For lidt mere øvet, der er Eremitageslottet stien, der går fra Hjortekær og op til Eremitageslottet her i Dyrehaven. Simpelthen perfekt. Blød asfalt, bred, godt udsyn, og så falder den en lille smule op fra slottet og hele vejen ned til Hjortekær. Det betyder, at man kan få en masse fart på, og man kan træne det at køre på bakker. Når vi kommer hen til den røde port her, så er det ude på offentlig vej, og der skal man altså være lidt dygtigere, for der kommer biler, som man kan se, og her er det kun for virkelig rutineret. Asfalten er dårlig, der er mange ting, man skal holde øje med. Vejen falder temmelig meget, og der er sving og modkørende og alt muligt andet. Vi er på strækningen fra Hjortekær til Rødvad, og som man kan se, er det jo dejligt at løbe. Men det kræver, at man kan det. Ellers er det simpelthen for farligt. Ja, så er det jo bare med at komme afsted, mens vi stadig har det gode vejr, som i hvert fald skulle holde de næste par dage. Som sædvanligt er der flere oplysninger på vores hjemmeside. Alt om, hvordan du kører på rute. Myldretidstrafikken i København kan ophidse selv den mest fredelige trafikant. Og alle mennesker kan give trafikken et mere eller mindre negativt ord med på vejen. Så man kunne også ønske sig lidt mere fair play over for hinanden, ikke? Jeg synes godt, vi kunne bruge en metro mere. For alle trafikanter er det et spørgsmål om manglende hensyn til hinanden. Vi vil nu udføre et lille uvidenskabeligt trafikeksperiment. Hvordan kommer man hurtigst igennem myldretidstrafikken fra Rådhuspladsen til den lille havfrue? Det skal være sådan, så man også kan se den forfra. Til at hjælpe os har vi Svend og Michael fra Roskilde Amerikanerbilklub. Den bil, jeg ser i baggrunden, det er min kærlighed. Og nu har vi været kaster i 15 år. Asger og Michael er rulleskøjteholdet fra skateschool.dk. Hvor vi underviser folk i at løbe på rulleskøjter, og vi laver firmaarrangementer og polterarben, så alle sådan nogle ting. Allan og Gitte stiller op for Dansk Cyklistforbund. Jeg er leder af kampagnen med cykler til arbejde, der kører 3 uger i september måned, og hvor vi opfordrer alle til at cykle til arbejde. Og til at tage turen med de offentlige transportmidler har vi Lars og Jan fra Busfronten. Busfronten er en forening stiftet i 1986, som samler businteresserede fra hele Danmark.
Deltagerne bliver sendt afsted 2 og 2. Med sig får de et kamera til at filme ruten. Det er mikrofonen. Når I så skal filme, så trykker jeg bare på en rød knap. Nu står det, som den skal. Det må vi prøve at få noget ud af. Det gør vi bare. Du optager hele turen. Det skal nok gå. Start, parat, nu! Kom så, Asger. Jamen, så er der gået 1,5 minut, og vi er kommet frem til busstopstedet. Det er der ikke noget racerløb. Deltagerne har fået at vide, at de skal køre ruten, som de vil gøre det på en helt almindelig dag. Men de må selv vælge, hvilken rute de tager. Der er godt med små huller til de små dæk. Det går, at man ikke skal køre bus. Mens de andre er godt afsted, kan Jan og Lars konstatere, at bussen nu er 2 minutter forsinket og stadig ikke i syne. På Nørrevold har Svend og Michael derimod fået øje på en bus. Jeg prøver, om han skal dreje, eller kun er på sjov skyld, han blinker. Nå, han blinker til begge sider. Så mere for en sikkerheds skyld. Så er det okay. Lad os lige høre, hvad deltagerne sagde om deres eget transportmiddel, inden vi startede. Og vi befinder os bedre med os selv, når vi får rørt os. Og cykle til arbejde er en god måde at få den daglige motion på. Man kan interessere sig for linjer, for busser, for køreplaner. Jamen, jeg interesserer mig mest for kommunikation med busserne. Min interesse er primært køreplaner og ruteføringer. Biler har sjæl. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har opdaget det. Sjæl, det betyder, at vi godt kan lide hinanden. Så hvis hun er sur, og hun ikke er vasket, så vil hun ikke starte. På cykelstierne, der er der glat, fin asfalt, og der står vi meget mere stabilt. Men der må vi ikke være af hensyn til lovgivningen. Det siger vi ikke må være der. Turen går videre gennem de københavnske gader. Det er faktisk lidt varmt at køre med sort jakke. Det er godt, vi ikke har så travlt. Så skal vi lige hen over lidt brosten, Asger. Nå, nu skal vi passe på ikke at køre for stærkt, ja. Der er nu gået 5 minutter, og busentusiasterne er endelig kommet afsted. Værsgo. Vi kører i 7101, en bus fra 94, som blev leveret til linje 2 eller 6, var det dengang. Skal vi længere ud, eller er det til højre her? Og det er vigtigt hele tiden at holde øje bagud med cyklisterne, så man ved, hvor man har dem. Nå, her der kører vi cyklisterne. De suser bare afsted hen over bryggeovergangen. Det synes jeg altid. Det er ikke altid, at trafikanterne har meget forståelse over for hinanden. Det kan vores deltagere snakke med om. Primært er det cyklisten selv, der er den udsatte part, så man ikke lige tænker langt nok til at sige, at jeg generer faktisk også mine medtrafikanter. Alle ved, at det er ulovligt, at vi er på kørebanen, og det betyder, at vi er jaget vildt i virkeligheden. Og alle skal jo skynde sig hjem, og de skal jo bare, de stormer afsted, og de kan ikke gå hurtigt nok, og så skal de bare hjem og læse avisen. Så jeg forstår ikke, at de ikke tager et halvt minut længere. Det er en lavgulvsbus. Ikke en af de allerførste, der blev bygget, men trods alt en af de tidlige. Nå, nu må man kun køre 40 km i timen. Og jeg håber, de ved, hvad de vil. Den grønne Ford Thunderbird fra 66 er som den første nået til målet. Men så må vi finde et sted, hvor vi kan holde. Vi kører herhen og vender, tror jeg. Kører du op i den side der, så kører jeg op her. Så er der gået 10 minutter, og vi er ude på Kastellet. Det er bare ikke fedt at køre her uden cykelsti. Så vidt jeg husker, har den lige fået renoveret motoren for ikke så længe siden, så den ikke hælder så meget skidt og møg ud. De unge her i busfronten er nået til Højbro Plads, da cyklisterne kommer i mål som nummer 2. Og et minut efter kommer rulleskøjteløberne. Det var en god tur. 35 siddepladser har vi i den, og 41 ståpladser. Hvor bliver bussen af? Så er det det næste stopsted, hvor vi skal af. Det er jo så godt med de der offentlige transportmidler. Vi kom næsten frem til tiden. Cirka et minut forsinket, så det kunne have været værre. Så nu skal vi ned til den lille havfrue. Efter en lille gåtur er busentusiasterne endelig ved den lille havfrue. 15 minutter efter vinderen. Velkommen til. Ja, dags. Nå, skulle I skifte transportmiddel undervejs, eller? Ja, fra bus til gå. Okay. Ja. Men det er jo sikkert at køre bus. Chaufførerne er jo aldrig fulde.
Næsten. Langt er det lige at gå på det sted, hvor du burde have parkeret din bil. Vi se det derhenne. Ja, men det er jo lige meget, for jeg var hen og vende 4 gange. Ja. Jeg var hen og vende derhen, og så var jeg derhen og vende og sådan noget for at finde parkeringsplads, og alligevel kom jeg først. Men det er jo klart, når man kører amerikanerbiler. Det er fordi, der ikke er parkeringspladser her, ikke? Nej, men nogen er også for 66. Så det er jo en god gammel dame, der kender vejen. Jamen altså, Michael havde valgt en rute, hvor der var masser af brosten og grus heroppe, og sådan, hvad han nu kunne slippe afsted med, fordi jeg synes, der skulle lidt gode billeder med, ikke? Og det kom der også, tror jeg. Som du kan se, så er Asger lidt irriteret over ruten. Det er blevet tid til at finde ud af, hvorfor stillingen blev, som den blev. Nej, men der mangler jo så det der busprioritering, hvor vi holdt for rødt ved alt for mange kryds i alt for lang tid. Hvor vi nok havde vundet en 3-4-5 minutter på at være blevet prioriteret højere ved lyskryds. Hvis man skal tage gangturen med hen til parkeringspladsen begge veje og finde den også, så er jeg ikke i tvivl om, at rulleskøjter og cykler var kommet først. Tag turen en gang til, jo. Det er jeg helt med på. Ja, det er jo ikke noget problem. Nej, vi tager ikke turen endnu en gang, for det er blevet tid til at se på resultatet. Og så skal vi selvfølgelig til slut have overrakt blomsterne til taberen. Kommune vil have børnene ud at rulle. Rulleskøjteløb gør dem nemlig bedre i skolen. Skal vi nu til. Det giver nemlig bedre skoleelever. Det mener de i Faaborg Midtfyn Kommune, som nu tilbyder alle de mindste skoleelever at komme ud og rulle. Anden gang 6-årige Laura prøver at stå på rulleskøjter. Hun er en af de 30 børn fra Toppen SFO i Nørre Lyndelse, som i dag var ude at rulle. Med rulleskøjterne skal børnene væk fra computer eller Playstation og ud på asfalten. Og rulleskøjter, det er jo hammer godt for deres muskler, og der går lidt konkurrence i noget af det. For nogle af dem og andre, de får lige lidt mod på at komme i gang med at rulle, fordi det ser lidt spændende ud. Og børn, som egentlig ikke ellers er motorisk særlig aktive, kan godt lige blive skubbet lidt på. Det er Asger Jorsal fra Faaborg Midtfyn Kommunes produktionsskole, som har fået ideen. Han har tidligere haft en rulleskøjteskole igennem 10 år. Nu har han uddannet nogle af sine elever inden for social- og sundhedsretningen, så de kan coache børnene på asfalten. Men kan de ikke falde og slå tænderne ud, børnene? Jo, det kan de jo godt, men det vi lægger meget vægt på, det er jo sikkerheden. At de bruger deres sikkerhedsudstyr, og at de lærer at falde på den rigtige måde. Sådan, så de forhåbentlig ikke slår noget ud, og det er der ikke sket indtil videre. Ideen er, at eleverne bliver bedre i skolen med en god motorik. Men bliver det her ikke også bare en pile? Er det ikke noget, der er slut om på uger, så gider I ikke det her mere? Jamen, vores mål er jo, at de får nogle færdigheder, og de får ligesom et fælles ståsted i forhold til det at løbe på rulleskøjter. Ja, jeg var også. Og når de så kan det, så går de videre til noget andet, børnene, men så kan de det, så har de fået den motorik med sig i hvert fald. Du kan heller ikke helt over det hele, vel, sådan der. Du kan lidt udenfor. Tilbuddet om at komme ud og rulle gælder Laura og alle andre børn i Faaborg Midtfyn Kommunes skolefritidsordninger. Nu er det ligesom startet op, og nu er det i gang. Og det kan man se allerede bare for første gang. At vi har målt huset op, der er 135 meter rundt. Og det vil sige, at nogle af dem allerede har været oppe og løbet mellem 8 og 10 kilometer om dagen rundt om huset. Så vi må ud og købe flere rulleskøjter. Og børnene bliver coachet på rulleskøjterne frem til efteråret. På gensyn 22:20.